allesammen, og velkommen til den her video. I dag, der har jeg min storebror med. What's up? og i dag skal vi lave en hvem bliver fundet sidst channels. Præcis, den er gang klar om det. Skal jeg også hjælpe dig lidt? Yeah. Og fortælle reglerne? Okay, det er en, jeg tror, det er en engelsk video, som der ikke er særlig mange danskere, der har prøvet, hvis der overhovedet er nogen, der har prøvet det. Reglerne er rimelig simple. Den sidste person, der bliver fundet, vinder et eller andet. Det plejer normalt at være sådan $10,000. Problemet er bare, vi har ikke $10,000. Så i det her tilfælde, der gør vi omvendt psykologi. Hvor at den, der først bliver fundet, altså taberen, skal slette en video for sin YouTube-kanal. Valgfrit. Så hvis man har lavet en eller anden fejlvideo, så kan man bare gøre, skal man bare selv vælge. Men ja, plus også, at, jeg lige glemmer, hvad jeg skulle sige. At videoen er filmet, der den blev både filmet på, den her video blev både filmet på min kanal og Nannas kanal, så I kan se det fra to forskellige synsvinkler. Så det er, han har en YouTube-kanal, og jeg har min egen YouTube-kanal. Og jamen, jeg synes, at folk kan se det fra to forskellige, så der er både to værter, forskellige værter på hver YouTube-kanal, og så man kan se det fra forskellige synsvinkler. Men ja. Reglerne er simple. Den første, der bliver fundet, har tabt. Jeg skal lige viske noget. Og så kan vi jo se, hvor det er, vi gemmer os, fordi det er vores mor, der skal finde os og sådan noget. Det er rigtigt, det glemmer lige. Så lad os bare begynde den her YouTube-video. Ja. Vi ses lige om lidt. 75%. Så er vi i gang. Okay. Nej. Gå ind på mit værelse. Så er vi i min storebrors værelse, og ja. Hej alle sammen, vi er tilbage. Ja. Nu er vi i mit værelse, før var location i mit lillesøsters værelse, men nu har vi taget op. Der er min lillesøster, som også filmer til sin kanal. Lige nu. Okay, lige nu er vi inde på mit værelse, og vores mor ligger og sover, så derfor er det rimelig vigtigt, at vi ikke taler særlig højt, fordi den her challenge bliver meget bedre, hvis hun ikke opdager os. Men jeg tænker, at videoen ikke bliver særlig meget længere end et kvarters tid. Jeg kommer an på, om hun opdager os. Men jeg synes bare, vi skal begynde. Ja. Så ses vi lige om lidt. Peace. Så er jeg tilbage, og vi skal piske. Men jeg glemte at lave den her. Nana, hvordan gjorde du? Tryk på den der. Jamen, hvordan fik du den til at filme? Åh, du gjorde det der psykologi noget, hvor du vender den om. Ja. Hvis det kan man så ikke bare... Ja. Jo, det kan man godt, tror jeg. Det kommer til at blive for. Klarer det så godt, så jeg skal... Men nu begynder challengen, så nu skal mig og min lille søster finde to locations hver for sig. Vores lejlighed er ikke særlig stor, så derfor så gør det let at stå ind på hinanden, og der er ikke særlig mange givende steder. Men vi ved heller ikke, hvor lang tid den her challenge kommer til at tage, men i hvert fald, lad os bare gøre det. Så lad os begynde. Let the challenge begin. Nu begynder challenge. Så mig og min lille søster, vi gemmer os. Held og lykke, Nana. Og den første person, der bliver fundet, råber op, jeg blev fundet. Aftale? Ja. Fedt. Let the challenge begin. God, held og lykke. Held og lykke. Epic knuckles. Giv mig lige en epic knuckles. Let's go. Skal jeg give dig noget hjælp?
den samme location. Ja. Det er ikke særlig godt. Så jeg vender tilbage om en måneds tid, altså min Google location. Vi ses. Det her er min location. Det skal ikke være her. Det er min location. Thank you.